Hvad har kroppen egentlig brug for? Kroppen har brug for at kroppen kan fungere optimalt, har kroppen brug for kulhydrater, proteiner, fedt, vitaminer, mineraler og vand. Og så vil jeg lige fortælle lidt om, hvad kulhydrater er, sådan hvor vi får det fra, og hvad det gør ved vores krop. Kulhydrater er sammen med fedt og protein en af kostens grundlæggende bestanddele. Det vil sige, at kulhydrater er rigtig vigtige for vores krop. Det har en stor betydning for kosten. De har indflydelse på kroppens energistofskifte og bidrager med brændstof, hvis man kan kalde det, til både muskel- og hjernearbejde. Og så vil jeg fortælle proteiner, hvad det er, hvor vi får det fra og hvad det gør, hvorfor det er godt for vores krop. Proteiner er også kroppens byggesten og er nødvendigt til opbygning og vedligeholdelse af celler, væv og immunsystem, produktion af hormoner og enzymer samt bidrager med energi, ligesom kulhydrater gør. Proteinrige fødevarer bidrager også med en god mæthedsfornemmelse. Og som man kan se på billedet, får vi proteiner fra kød og ost og f.eks. æg, som er mejeriprodukt, ligesom ost er, osv. Men udover mejeriprodukter får vi det også fra fisk, som man kan se på billedet. Ja, og så vil jeg gå videre til fedt, hvor vi får det fra og hvad det gør. Fedt tilfører kroppen energi, og fedt fra kosten bruges også til at absorbere fedtopløselige vitaminer, samt til at danne blandt andet hormoner. Og fedt, der ikke bliver forbrændt, læres i kroppen til senere brug. Og rigtig gode kilder til at få fedt i kosten, det får man blandt andet fra smør, bacon, fløde, nogle fedtindholdige oste, som den der er illustreret på billedet, og fed fisk og sådan nogle olier, margarine, ja, og vitaminer. Hvor får vi det fra, og hvad gør det? Så man kan se på billedet, så er der illustreret, hvor vi får de forskellige vitaminer fra. Så man kan se ved A-vitamin for eksempel, så er det blandt andet fra gulerødder, altså det vil sige grøntsager, og der er også en mælk. Og for eksempel D-vitamin, det får vi rigtig meget fra solen, når vi er udenfor, men også fra nogle fødevarer. Hvert vitamin, og for den sags skyld også mineraler, har deres egen specielle funktion i kroppen. De bidrager blandt andet til kroppens stofskifte, omsætning af næringsstoffer, nydannelse af knogler, væv og røde blodlegemer, og immunsystemet og oprettelse af et godt helbred. Vi kan ikke selv producere vitaminer og mineraler. Derfor er en varieret kost rigtig vigtig for at bidrage til de vitaminer og mineraler, kroppen har brug for. Og så går vi videre til mineraler, hvor vi får det fra, og hvad gør det ved vores krop. De forskellige mineraler findes i en række fødevarer, som kød, fisk, vand, mejeriprodukter, æg, grøntsager, frugt, kartofler og kornprodukter. Og som det er illustreret på billedet, kan man se, at der er illustreret nogle frugter, og det er der, hvor vi især får vores mineraler fra. Og som jeg nævnte før ved vitaminer, så er det fordi, at vores krop ikke selv kan producere de her vitaminer og mineraler, som kroppen egentlig har brug for. Og det var blandt andet til at oprette et godt immunsystem og et godt helbred, til omsætning af næringsstoffer og kroppens stofskifte osv. osv. Yes. Og til sidst har vi vand. Helt almindeligt postevand. Hvorfor er det vigtigt at drikke vand? Det er rigtig vigtigt at drikke vand, fordi at når man drikker vand, så er man med til at opretholde en stabil væskebalance. Og det er jo rigtig vigtigt blandt andet i forhold til, altså hvis ikke man drikker vand, så får man jo rigtig dårligt, og det er fordi man ikke har den der væske, kroppen har brug for. Og det er egentlig bare derfor, det er rigtig vigtigt at drikke vand. Det får man fx ikke i juice og sodavand og sådan noget. Der er også vand i, men det er allerbedst bare at drikke rent postevand.